Ja, og det her, det er sådan fuldstændig ninja. Kom så, Chris. Flik. Okay. Og så, ja, så er det lige tur. Og Karl, så dig, du bestemmer selv, hvor du gør det. Okay. Så kører Karl. Med en flikker. Og så vil Chris. Og Chris, vi så løber op i munden og baglæn nu. Det er også ikke hjemme. Nej. Er det svært, ikke? Og det vil jeg også lige. Jeg prøver også lige ekstra lov. Så prøver jeg. Ui. Prøv lige igen, Lars. Okay, jeg prøver igen. Jeg vil lade som en bil. Så prøver du lige igen. Okay, så prøver jeg. Lav lige en flik her. Lav lige en bagland. Lav lige en bagland. Ja, lad mig ikke se. Det her, det er så mig og Chris. Og vi vil så der bounce også den der. Men først vil vi lige se G. Nu laver han det. Ja. Okay, jeg filmer ikke G. Så. Så prøver jeg. Og så er det Karl. Det er godt. Ret for lidt. Okay, og så løber Chris. Nu laver Chris baglen ned derfra. Okay, han løber også op mod baglen. Han kommer der. Okay, Chris så går og løber baglen ned her. Og så gør jeg det bagefter. Og vi går ned her. Så ser det sygt ud. Okay, og så mig her. Hold. Så lav lige et eller andet flik. Høj. Og det var så funny. Ninja 3.